feeding the child? Yeah, no mother, no father. Ja, du skal med mig. Nu skal du ikke være her længere. Men du skal med mig. Drengen er blevet beskyldt for at være en heks. Vi ved overhovedet ikke, hvem der har beskyldt ham for at være en heks. Vi ved bare, at han er blevet efterladt af forældrene